Ja, i dag skal vi så prøve at spejle en trekant om en linje. Vi vælger at vi vil tage gitterpunkten for at bedre kunne tælle og vise. Så vi vælger det er to måder at gøre det på, så vi vælger et polygon. Polygon betyder flere kant. Det vil sige flere end 2, altså 3, 4, 5, 6, 7, 8 og så videre. Kant. I det her tilfælde vælger vi at det skal være sådan, og det skal være en trekant. Nu har jeg valgt at gøre en trekant her, og det får I så lov til at gøre senere. Det første som I skal gøre, I skal så ligesom I plejer at gøre et spejl, som går igennem en linje, så det bliver let at tage tal. Nu er det sådan, at I skal vælge punkt, og nu skal I spejle punkterne over det her spejl. Så sætter 1, 2, 3 og 1, 2, 3. Det er det første punkt. Så tager I det her punkt, og det skal altid være, husk, at når det er spejling, så er det vinkelret ind i spejlet, ud i spejlet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nej, nu tager jeg 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så. Og så skal vi tage det sidste punkt, altså 1, 2, og 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, sådan der. Og det vil vi gerne, de her 3 punkter vil vi gerne gøre til et polygon også. Vi kunne tage og vælge linjestykker, og så lave det sådan. Men for at holde os til polygonerne, så tager vi polygon, som betyder flerkant, og så forbinder vi 1, 2, 3 kant. Sådan. Og for at vi skal kontrollere, om vi har lavet det rigtigt, så tager vi igen spejlet og spejl i linje, og så vælger vi trekanten og spejler i, og vi ser at den ligger sig perfekt over den anden trekant, som så betyder at vi har lavet det rigtigt.